Hvad synes du om Asta? Jeg synes, at Asta har været utrolig god og hjælpsom. Hun har også været... Thomas, hvad laver du? Ja, Er det valgrelateret, det her? Thomas? Ja. Snak med dig bagefter. Thomas. Hun har også været sød. Hun er en fantastisk vicepræsident. Ja, vi har jo et rigtig godt samarbejde her hos Demokraterne. Ikke også, Daniel? Ikke også, Daniel? Ja. Ja. Altså, det klinger bare. Ikke? Ikke også, Daniel? Jo. Så det er bare rigtig, rigtig godt. Så det er godt, at det er godt. Så det er godt. Det er godt. Hvad synes du om Freja? Hun er rigtig sød. Bare rolig, hun kommer ikke til at se den her video. Hun er mega ond, og vi ved slet ikke, hvad vi skal gøre, ikke også? Hun står bare og råber og skriger, og hun er pisse voldelig. Altså, hvad fanden sker der for, at hun er en fucking vicepræsident? Oh my god. Hvad synes du om Asta? Hun er super god. Bare rolig, hun kommer ikke til at se det her. Nå. Min klar flere lektier! Hvor er hun? Hun er der ikke. Hvad synes du om Freja?